Velkommen til projekt Microdoser. Et metodisk og selvvidenskabeligt eksperiment med mikrodosering af små mængder psykedeliske stoffer. I den her video, der deler jeg nogle af de personlige erfaringer, jeg gjorde mig, da jeg første gang valgte at microdose. Indholdet, det skal ses som rent informativt til studie- eller uddannelsesmæssig brug, og det er på ingen måde en opfordring til at bryde gældende lovgivning eller til at eksperimentere med ulovlige substanser. Velkommen til videoen. Skal man så bare spise dem og så læne sig tilbage? Et meget passende spørgsmål at starte med. Jeg vidste, jeg ville i gang med at microdose. Jeg har gjort mig tanker både om fysiske og psykiske og sociale og juridiske konsekvenser. Jeg har fundet ud af, hvilket stof jeg ville microdose, og jeg har fundet ud af, hvordan jeg skulle få fat i det. Og jeg har sågar fået lavet mine første mikrodoser klar i form af kapsler med tørret svampemateriale. Jeg var efterhånden ved at være meget tæt på at kunne starte mit eksperiment. Men to ting stod stadig uklart for mig. 1. Hvordan og hvor ofte og hvornår skulle jeg tage mine mikrodoser? Og 2. Hvad var det egentlig, jeg ville måle i forhold til min udvikling og min intention for forløbet? I forhold til hvornår og hvor ofte jeg skulle tage en dose, så valgte jeg at følge Fattigman-protokollen. Fattigman-protokollen den byder at tage en dose hver tredje dag, og så bruge de 2 mellemliggende dage på at mærke sig selv i en helt normal og ikke påvirket tilstand. Det tiltalte mig meget, at protokollen den fordrede en form for mikrointegration. Hvad end jeg måtte erfare de dage, jeg doserede, det ville jeg straks kunne overføre til almindelige dage, hvor det så ville være mit eget arbejde og værk, og for de erfaringer, jeg havde gjort mig, indarbejdet ind i det liv, jeg lever. Eller set fra et mere neurologisk perspektiv, nogle dage ville jeg have højere neuroplasticitet og øge muligheden for at forme nye neurale koblinger, og de efterfølgende dage, der ville jeg så selv skulle gå ned af de her nye stier i hjernen i forhold til min kognitive adfærd, og dermed træne eventuelt nye måder at tænke på. Med Fattigman-protokollen, der vil jeg ikke komme til at dosere på faste ugedage. Så jeg måtte have mig et eller andet system, så jeg kunne holde styr på, hvilke dage jeg skulle dosere. Som den store Lego-fan jeg er, der var det oplagt at bygge en lille doseringskalender ud af Lego. Så på en plade, der arrangerede jeg en række gule og blå klodser, hvor hver klods repræsenterede en dag. Og ud fra farven, der kunne jeg aflæse, om jeg skulle tage en dose eller ej. De blå klodser, det var doseringsdage, og en lille legomand skulle så få lov til at hoppe fra klods til klods og fortælle mig, om det var dose-dage eller ej. Jeg placerede min lille Lego-kalender ude i mit køkken ved siden af mine vitaminpiller, og hver morgen, der kunne jeg så flytte den lille legomand frem til en ny klods. Fattigman og andre i øvrigt anbefaler, at man spiser sin dose som noget af det første, man gør om morgenen. Både så man får udført så mange af sine almindelige gøremål i konteksten af mikrodosen, men også videre for at undgå, at eventuelle opkvikkende effekter fra dosen gør det svært for en at falde i søvn om aftenen. Og uanset hvilken protokol du følger, eller om du har fundet din helt egen, så anbefales det, at du holder pause i perioder. Jeg besluttede mig for, at jeg vil starte med at følge protokollen og mikrodosere i 30 dage. Min intention for at microdose, den var egentlig ret kompleks. Det var et mix af både nysgerrighed og ønsker omkring min personlige udvikling. Vil jeg blive mega kreativ, og vil jeg blive bedre til mit arbejde? Vil jeg ændre mig? Og alt muligt andet. Og samtidig så var der også et kæmpe aspekt af lysten til at lave et projekt ud af det. Det her projekt. Og der var mange tanker omkring, hvordan projektet det så skulle udformes og dokumenteres. Både før, under og efter selve forløbet med at indtage doserne. Og til sidst så vil jeg også gerne gå til det hele med en høj faglighed og høj selvvidenskabelig justits. Så der var også tanker og intentioner omkring
opsamling og måling af data, og om hvordan jeg skulle kvantificere både positive og negative progressioner. Det var super svært for mig at skille tingene ad, så jeg gjorde egentlig lidt af det hele. Jeg reflekterede over mig selv, og hvor jeg var i mit liv, og hvilke dele af mit liv jeg gerne ville være bedre til at indfri eller begrænse, alt afhængig af karakteren. Så testede jeg mig selv med IQ-test og kreativitetstest og mental velbefindende-test osv. Og min tanke den var, at jeg løbende undervejs ville genbesøge de forskellige tests, og så se om min score den havde flyttet sig i den ene eller den anden retning. Og i forhold til selve projektet, der udarbejdede jeg en ret omstændig produktionsplan for, hvad jeg gerne ville indfange af indhold, mens projektet det kørte. Jeg besluttede mig blandt andet for, at jeg ville føre en videodagbog under hele mit forløb. Da jeg ikke kendte til virkningen af at microdose, så var det også svært for mig at forholde mig til, hvad jeg egentlig kunne forvente, især i forhold til mine ønsker og mine intentioner for forløbet. Altså, jeg anede ikke, om jeg var totalt urealistisk, eller om jeg ville blive sådan et overdrive af kreativitet og et supermenneske, som bare kunne alt i sådan bedste limitless-stil. Uanset hvad, så er jeg i hvert fald nu klar til at starte forløbet med de 30 dage med microdosing. Se med i den næste video, når jeg tager min allerførste dose. Videoen her den er slut, men du kan se og læse meget mere om det her microdose på microdoser.dk. Her kan du også stille spørgsmål eller komme med dine kommentarer. Tak fordi du så med. Vi ses.